Hej så alle sammen. Velkommen til vores video. I dag er vores første... Det er vores anden første video. Stop. I dag sidder vi inde på Piratland, som I kan se derude. Og jeg har endelig fundet ud af, hvordan det er, jeg kan lave gaming-videoer. Det er fordi, at Snacks.dk, han har vist, hvordan man laver dem. Og det er jeg glad til at taknemmelig for. Husk at abonnere Snacks.dk. Ja. Skud ud til ham. Ja. Lad os bare komme i gang med serien. Hvad laver du? Hvad prøver du på? I dag skal vi prøve at lave sådan en sugarcane farm. Oh my god. En creeper. Så dræb den. Just kill it. Er i gang. Undskyld hvis han puster ind i sin mikrofon. Ja. Det var med vilje. Hvorfor har jeg lavet det her, når jeg ikke engang kan bruge det til noget? Aner det ikke. Ej. Så fjerner vi det sådan her. Ja, der er jo masser af vand ud over det hele. Så har de bare lavet det der. Og så er jorden det. Troede du, at det var Skyblock? Nej. Jo, det troede jeg faktisk. Delen over PvP. Du skal ikke hoppe derned. Nej. Jeg skal smadre den her skilt. Det kan du ikke. Oh my god. Okay. Vi har masser af sand og jeg skal bruge obsidian. Nej, vi skal ikke have noget obsidian. Nej, hvad laver jeg? Nej, vi har ikke det der water beer breathe der. Du dør, hvis du er egentlig i liv. Ja. Men hvor er den der ting, som man ikke kan miste liv af? Den har jeg spist. Den er drukket. Spis den. What? Der kom lige noget mega OP. Sorry for laggen, hvis det lægger lidt. Ja, det går ud. Jeg er redigeringsmanden, så jeg ved I det. Okay, jeg skal nok lade være. Hvad laver du? Hvad med fidget spinner? Nå. Du jeg kørte den på Din mikrofon. Hey, hvor har du den der økse fra? Den har jeg fundet. Jeg skal lige se Kit. Kit Pirat. Okay. Hvorfor er jeg sådan mongol lige nu? What, der kommer sådan en eller anden flashbang, eller er det? Jeg løber her. Nu kommer det ikke længere. Kom, skal vi gå ud og bade? Prøv den. Vi vender tilbage, når jeg bygget det færdigt. Så er vi tilbage med vores kaktusfarm. Den er ikke særlig stor. Ja. Det er ikke en kaktusfarm. Nej, ikke en kaktusfarm. Sugarcane farm. Og du mangler noget her. Hvor? Jeg ved ikke godt. Jeg havde ikke nok til det. Okay. Ja, okay. I kan se vores dårlige kaktusfarm her. Den skal jeg tage at bygge på. Ej, undskyld. Okay, hvorfor gjorde jeg det der? Så. Sådan der. Så skal vi op igen. Hvad laver du? Du dør af det. Jeg har et halvt HP. Er det ikke meningen, man skal dø i pirat? Okay. Ja, okay, det passer bare igen det der, men jeg har ikke mere sten. Har du ikke mere sten? Nej. Så Nå jo, jeg har 11. Vil jeg ryge lava? Så laver vi lige det der om. Nej. Jeg døde. Nej, det gjorde jeg ikke. Og min ting blev måske brændt. Godt. Nu nok jeg tage mine kids. Okay, om 4 timer. Så kaktus. Skal jeg også... Nej. Skal du af? Ja, du af. Jeg er stående. Vil du have noget? Nej, det prøver jeg ikke. Nu bliver jeg... Okay.
Jeg tror lige, jeg viser lidt rundt, måske. Ja, så jeg vil være med. Må jeg være? Lag. Jeg tror ikke lige, vi viser det her. Ja, nu kommer mine forældre lige hjem, så det bliver måske lidt irriterende. Jo, hvis de kommer ind. I starter her. Lige her. Altså lige her. Så kigger I sådan over på det her. Så hvis I går til højre her, så er det alle mulige telteagtigt. Her er der kids. Det er dem her. Hey! Hvad skal ske? Og så her er det market. Så. Og så den sidste herovre. Det er warps. Der er en masse. Ja, det var vist dem. Ja, så er jeg tilbage. Hvem var det? Det var Mami Stus, som kom. Hey! Hey! Og YouTube står der. Afro. Tria Gaming. Okay. Hvis... Ja, og... skal vi ikke lige, sige... I skal også lige abonnere til Tria Gaming. Nej, de skal ikke. Ja. Ej, okay. Hvad? Fisk? Jeg tror ikke, der er andet, vi kan. Jeg tror, hvis vi stopper vores video nu. Jeg kan købe en fiskestang. Yay! Det slutter vi af. Ja, min fiskestang. Så tager vi lige med af. Man kan ikke tage den af. Okay. Vi vil sige tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Vi har ikke brugt så lang tid på den. Det er også vores første video. Så håber I kunne lide den. Og vi ses en anden gang. Hej hej.